Hej derude, og nu er Hansen med. Mark Hansen. Han har faktisk så på en måde også YouTuber, men han har bare ikke været her. Han har faktisk ikke startet med at lave video endnu. Så, men I må rigtig gerne smide et link, hvis I kan lide videoen, og hvis I vil gerne se mere, så må I rigtig gerne abonnere. Men Hansen, kan du lige sige hej? Hej. Sådan rigtig hej. Hej. Ja. Han sagde det 2 gange, på grund af at lige sagde sådan på. Ja. Han sagde det bare de 2 gange, bare lige for at være sikker. Så ja. Men i dag, så er det faktisk ikke Call of Duty. Der er det faktisk, hvor kassetten Hansen. Den ligger her. Okay. Den hedder sådan der. Det er Call of Duty World and War. Den ser sådan her ud. Ja, jeg ved godt, det er lidt svært at se, men jeg håber I med lidt jeg er tændt. Au, for søren. Der kommer zombier. Ej. Okay, men den hedder i hvert fald Call of Duty World of War. Au! Den hedder i hvert fald Call of Duty World of War. Hvorfor dør du allerede nu, Hansen? Det er jo utroligt, hvor meget jeg skal holde øje med dig. Ja, vi skal lige holde øje. Vi skal lige... Ja, sådan. Har vi lige givet ham til. Det var sådan lige kan opføre sig ordentligt. Og ja, og så skal vi også prøve at se om vi kan at vi kan, jeg ved ikke om vi kan få det til det, men vi prøver at få Raygun. Det er en slags rumpistol-agtig noget. Sådan en alien-pistol eller hvad. På en måde hvad det nu er. Ja. En rumpistol. Og det er så ja, det er det der er Raygun. Det er den jeg skal prøve at få fat i, og Mark Hansen, som vi kalder ham. Vi skal så prøve at få fat på, han skal så få fat på en slags shotgun, og hvad mere, og en maskingevær. Men det må vi se om man får fat på. Vi må nødt til at se held og lykke til ham. Ja, nu døde jeg så også. Ej, hvor pis. Yeah, Hansen hjælper. Nå, Hansen. Okay. Kom lige her, Hansen. Vi skal lige, Okay. Jeg tager lige ham her. Okay, så tager jeg et andet sted. Vi må også gerne tage den med video. Bare sådan. Ja. Hansen. Ja. Jeg tager et på kisten af. Ja, okay. Og så... Denne her! What the heck? Men så tager jeg... så skal jeg prøve at holde øje her i hvert fald lidt. What the heck? Det er jo det, man kan jo tage for derovre. Okay. Ej, hvor nederen. Jamen er den, man kan tage herovre? Den der. Der er derovre, ikke også? Ja. Det er den, jeg har nu. Ej, det er for nederen, Så man kan jo lige så godt allerede bare tage den der. Ja. Ja, så ser jeg det. Turkman. Ja. Okay, det var faktisk ret nederen. Det sagde dem, man kunne få sådan samtidig. Okay, Hansen. Ja. Vi skal spare op til den her. Hvad koster den? Den koster 15.000, tror jeg. Det er nok 15.000. Ja, jeg er 21.000. Noget. Ja, så køb den. Den ligger herinde, nej, den ligger ikke herinde, vel? Nej. Jo. Det burde den jo.
Jo, sådan. Ja, godt. Jeg skyder lige. Fuck, den er langsom. Okay, så stjæler du bare til den. Okay. Jeg skal ikke hjælpe dig, fordi det her, det... Ah, fuck. Hey. Wow. Au, for saveren. Wow. Okay, 17.000 har jeg nu. Okay, nu kan jeg godt klare mig, Hansen. Sådan. Yes, jeg kan godt klare mig nu. Så kan jeg lige spare lidt op. Og så kan jeg, mens hvis jeg opdager nogen, så skyder der nogen. Ja. Nej, okay, vi skal have råd til den her nu. Ja, det er jeg har masser, så... Hvor lang tid kan den her video tage? 5 minutter. 5 minutter? Ja. Men bare roligt, vi kan godt tage noget. Vi skal nok se til, hvornår vi skal lægge ned. Hvornår vi skal slutte af. Så dør du, din zombie bag. Det er han heller ikke, Zombie bag. det er han heller ikke, det jeg prøver at spille alene, så det er han heller ikke død. Så død der zombie bag, mand. Hvorfor æber du efter? Ja, okay. Måske, ja, jeg siger det bare. Måske lad os gøre. Ja, der kan jeg så sige svin eller Nej! Nej, jeg kommer! Ja, du er dygtig. Hansen er lidt mærkelig nogle gange. Død bag, mand. Okay. Nå, kigger du på min skærm? Ja. Nu går vi nogle svin. Og skal jeg lige sige sådan. En stok. Okay. Se Hansen. Ja, så er det min Det er tur. den her. Prøv at se folken herude. Ja. Den her, det her våben, som jeg har nu. Ja. Jeg snakker til dem udenfor. Sorry. Okay, det her våben, som jeg har nu. Det er det våben, som... det er det våben, som... så Hansen, han skal have. Det er det, Hansen er meget god med. Synes du? Oj. Karriere, mand. Jeg er ikke god til den. Så er man nødt til at prøve at gøre sådan her. Okay. Den her. Jeg tog 2 på en gang, mand. Hansen, prøv at kig på mig. Kig på mig. Nej, prøv at kigge. The fuck, mand! Max Ammo. Nej, Hansen. Den her, det er det. Prøv at kig, Hansen. Hansen, kig. Prøv at kigge på den her zombie. Ja. Det er pistolen, der gør det. Det er en god pistol, jeg har. Okay, den her pistol skal jeg ikke have væk. Man, jeg ved ikke have den snak. Jeg er ikke heller ikke god til, men jeg rammer altid forkert. Det er jeg god til med! Ja, okay. Nu har Hansen fået sig et maskingevær. Nu mangler han bare shotgunnet. Det er godt, Hansen. Jo. Jeg
har fået den her slags hammer ting. Sådan MAG, ting. Okay, her Hansen. Den er her. Ja, okay. Så skal jeg skifte ud med den her. Ja. Så er der nu, har Hansen så fået det, som han har. Nu mangler jeg så bare Raygun. Men den er altså også god. Altså, jeg tager over her. Ligesom de gode gamle dage. Og så tør jeg det op. Ligesom jeg tager en god gammel dag. Ja. Nej. Det mener bare ikke det her. Og hvad? Nå, det er bare de her, der er skide i. Du kan godt tjekke det, Hansen. Husk det. Ja. Nu har der ikke nogen